Er du i F3? Ja, sgu da. Hvad så? Så det der. Nej. Så der kan der hoppet ud. Så faldt han igennem vandet. Jamen, jeg har sgu glemt det. Altså, hvad sker der for den der? Er I klar, det er dig? Hvorfor er det kinesisk? Hvorfor kan vi spille kinesisk? Nej! Svenske, hvorfor er den så høj? Nej! Altså, hvad? Aus Dänemark. Top, så nej! Top! Hvor lever du nu? Kommer væk over! Hvad skal der? Så jeg et hjert. Bagfra. Crouch. Jeg hop. Nej, det er dig. Det håber du glemmer det der. Nej, fuck det nu. Der er 3 ude for mit hus. Jeg fik lige 3 kills. Jeg kan ikke bytte låg. Den er bytte låg. Låg. Fuck, vi er skies, vi skal ikke derind. Vi har faktisk ikke så mange sager. Hvorfor er det kun 174? Ja, det er faktisk virkelig Okay, vi går derind igen, vi går derind igen. meget værd. Det er maling af dit lort. Jeg har hørt et eller andet, der er på vej. Hvad sagde du lige? Oh my god, Lloyd. De har malinger. De har malinger. Nå ja, malerier. Nu skal du fucking stå. Den forsvinder meget. Lad være med at hoppe, så ender I med at ryge af. Oh my god. 10 sekunder, Ralf! Kom nu! Nej! Nej! Kan du høre det? Ja. Kan du se det? Kan du se det? Nej. Det skal vi prøve igen, det der. Ja. Kom nu. Ja. Hvor er det dumt. Jeg skulle til at sige det der. Jeg skulle lige til at sige det samme. Så have fun, Tom! Hvorfor var det så sjovt, Altså, hvad æder du rent faktisk? Altså, hvorfor kommer Kulle og Quali? Hvad fuck laver I? Jamen, Jeg er ready. Jeg kan ikke trykke cancel. Jeg er også ready. Jamen, vi er ude i det, lad op i en. Jamen, jeg kan heller ikke... Vi er ude, la. Okay, klar til at se den her video. Det må være en fucking joke. Hedder hun rent faktisk det? Lander vi rent faktisk Mosty? Moist. Boss, de miner, eller hvad siger du? Alt for helvede. Når du er der. Ikke det. Nej, du er så... Ej, hvor er det lige idiot. Du er så... Kigge ned, jo. Ej, det er godt. Det er et godt post, det her. Ej, det er der. Ej, jo, synes. Tag et screenshot af det. Er det aura? Drengen, er det aura? Okay, jeg aber den seriøst lige nu. Gutter, prøv lige at se, Gutter, hvad sker der? Gutter, jeg snor rundt i den her guide. Okay, Mort han aber den for sygt derovre. Gutter, jeg tror, jeg abede den for hårdt der. Så Mort han aber den. Gutter, jeg aber den stadigvæk. Fuck, han aber den. Fuck, han aber den. Okay, jeg er fri. Skal jeg engage det, lort? Ej, Noah. Jamen, jeg vidste sgu da ikke, hvor den var. Jeg var lige ved at gøre det så. Ej. Det er ikke fordi, jeg glæder noget. Fuck, hvor er det dårligt. Noah, det her det er så fucking lort. Ej, kommer til... Et eller andet idé, vi har bare et åbent hul. Ikke igen. Prøv ind i den, kan finde Igen. kassementer. Ja. Det kunne den ikke. Kaste det ned i jorden.
Du er seriøst en team bagud. Log in nu. Har du ikke snakket med mig, mens jeg er på min Mac? 3, 2, 1, nu. Ja, men han redder den jo. Fuck, Jules, vi skal op ad den. Klar. Jules, Ind i mig. op afsted. Klar, der er en lille en, der tager den. Klar, jeg fik den! Fuck, Jules, jeg har suicided ind i dig. Fuck, må jeg æde noget af dig? Ja, skynd dig, fordi der er en anden en, der også er der. Nej, klar, pas nu på. Pas nu på. Nu æder du Gå lige væk, for jeg kan ikke æde ham, hvis du nej. Fuck. Ja, bro, okay, nu jeg har du lige stadigvæk ind. Jeg lige stadigvæk ind, det er ikke engang for sjov. Må jeg se? Kan du huske det? Jeg er klar. Må jeg godt se? Okay, jeg snap med hende. Lukas! Lukas! Det er Aya, det er Aya. Er det vores trap? Ja, det er sgu da. Det er en, der lige har sat. Og kaster mig ind i den igen. Kaster mig ind i den. Løft ham. Nej, det gør du fucking ikke. Sig undskyld. Sig fucking undskyld. Og du sniper. Men jeg hopper ud. Jeg kan ikke se noget. Det er sådan 3 frames, jeg ser lige nu. Oh my god. Okay. Jeg røg direkte ind i det, jeg har ikke det der effekt længere. Nej, jeg blader for hårdt lige nu. Det er så kugt. Okay, prøv at se her. har ingen held. Nu er jeg på at komme herind. Tak til dig. Nu er jeg på at komme herind. Og så prøv at se her, hvor ligestillet det her game der er. Prøv at se, det er slet ikke ligestilling det der. 2 toiletter til kvinder og 1 toilet til mand. Ved du hvad? Like a boss. Prøv lige at give mig ind på den der. Like a boss. Jeg hader dig. Respect. Fucking sjov. Du opfører dig som en butt. Don't worry, we can win this game. Det bliver ensom her. Jeg er ikke med. Jeg har ingenting. Oh my god. Oh my god. 77! Hold da kæft, det var sygt. Og jeg skal lige trykke på nu. Det skal sgu ikke. Hvis du gør noget, så skal du være nu, hvad mener I? Altså hvis vi skulle dræbe din papegøje, så er det nu, når vi ikke har særlig meget gear, så du ikke kan gøre særlig meget. De kommer jo bare på et eller andet tidspunkt, så når I endelig har lavet en eller anden monster stor XP-farm, så smadrer jeg bare det hele. Der er bare alt. Ja, jamen altså det er jo ikke fordi jeg glemmer hvad I har gjort. Nej! Kæft, det er guld det der, ærligt. Ej, Jule, nu må det her simpelthen være nok. Bro, portalen er på 150. Der. Okay, ikke hoppe ned. I hvert fald ikke der. Ej. Dør du. Æd. Ej, det vidste jeg. Nej, altså hvad? Er du sikker? Klar, jeg fik alt. Du er meget lille nu. Nej. Jules, ikke ind i bomben. Du åd den bare. Hvorfor må jeg spise dig? Fordi vi er fucking kæmpe nu, klar. Jules, jeg er nummer 1. Jules, ikke større nu. Nej, det er Mords lillebror. Det er ikke så sjovt, Aron. Det er ikke så sjovt. Hvor fucking Morten? Han er blevet lille. De har skrumpet ham. Er der nogen, der vil spille det med mig? Oh my god. Hvor Mort henne? Det er så Morten. Adrian, explain our friend group. Lord, hey, We are Ohio. With a sprinkle of friends and stuff. Jeg har ikke en hjerne i morgen. Jeg har ikke en hjerne i morgen. Jeg har ikke en hjerne. Okay, fint. Må jeg lige snakke med hende? Hej Noah. Hej Anna. Hvad hedder du? Anna? Boom shakalaka! Boom shakalaka! Julius han synger boom shakalaka.
Hvorfor gør han det? Nu er du må være fuck, jeg hader dig. Lukas, vi kører allerede, vi kører allerede. Holy shit! Lukas! Lukas! Lukas, hvad fuck sker der? Lukas, hvad fuck sker der? 3, Vi to, vi har været 3, lidt sos i dag. 2, 3, Jeg kan ikke 2, komme længere end det. 1. Ja! Ja! Kom så, gutter. Ui. Hvad? Vandt vi? Okay, Noah. Vandt du på raketten, Anton? Ja, stadig. Til min lane, til min lane, Jeg er til den min sidste, lane. der går i seng til lane. Jeg er den sidste, Øj. der nogen til min Der er lag. en anden der, og der løber mod dørst. Tutte, har du sniper skud? Gekko bob dop dem, gekko Jeg har bob dop dem, to skuddet, ej. Gummi, eller hvad fuck den hedder. Okay, kom. Skal vi tage 3 deadspins, og så tager vi den rigtige? Okay, vi tager 3 deadspins. Det havde været godt. Det havde været voldt godt, bror. Ja, eller Noah vandt. Han offrede mig. Jeg kan godt finde ud af at spille det. Hvorfor kan jeg ikke? Ja, det er så god. Igen, mere, hurtigt. Sprint, og så løb over og hop. Nej. Fjern dig seriøst, fjern dig seriøst. Ja, jeg dræbte ham. Ja. Øj. Ej, hvor er det heldigt. Ja, nice. Ja. Nej, fuck, vi vandt. Nej, det sker der. Klip det lort. Hætter 3 gange. Jeg har stadigvæk 2 creeps. Jeg kan Ja, Ja. offentlich. Vi har sendt aus Dänemark. Aus Dänemark. Ja. Vi har sendt aus Dänemark, ja. Aus Dänemark. Sig. Aus Dänemark. Ja, Aus Dänemark. Ja, vi har sendt Jule, aus klip det der, Dänemark. klip det der. Og klip. Sehr feeling. Aber Ej. nicht gut at maler Bilder. Aha. Er Dumpen kunstskolen? Du Ja, kunstskole, gedumpf. ja, gedumpft. Meine ist meine Großvater Adolf. Dein Großvater heißt Adolf, oder was? 88. Who's getting so many snaps and beskidder? Holy fuck. Ja. Sorry, gutter, det What do you mean with 88? Holy. Right here. Han de klappe, por favor, please. Ich kann Jesus nicht mal Christ. Altså, klappen. hvordan siger, hold nu op, hvor han snakker mig. Hvordan siger man please på tysk? Bitte. Gedanke. Ich verstehe keine Worte Bitte, von halt die dieser Klappe, bitte. Geschnatter. Meine Ehren geblöder. Formuliert uns ja einen anständigen Satz. Ich bin Ja, we heal can auf gewinnen die this shit. Yes, Ja. sag arme. Das war mein försten Winnen. Gute Runde, Kameraden. Tschüss. Ej. Tschüss. Så lige ved han bare. Ej. Kan jeg ikke så gå til over med spillet? Ej, klar, det er dig! Ej, hvor sygt. Ej, klar, hvor sygt. Det var helt random. Det var helt random. Nå, vi ormer den. Vi ormer sammen. Nej! Jeg kan ikke. Ej, jeg sætter den her på. Lad mig lige prøve. Dem ligge balle point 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 I bruger Kom op fra. Det er en af chatpolsene. Pol. Basse er i live, jeg ved det. Nå, du lader en ny omgang. Oh my god, der er Sina. Nu er det ham. Der er no fucking way, jeg glemmer det der. Døde du? Ja. Okay, nu logger vi ind, Julius. Okay, bet. Fuck, der er en mere. Klar, fuck, jeg er cooked. Ja, klar, du er fucking god. Ja, jeg gjorde det. Klar, du er fucking god. Klar, du... Nej, jeg døde, du fucking... Klar, vi skal have ham her. Kan du ikke lige... Ja, godt. Og så tage bongo. Yes! Kan du æde min, den lille? Ja.
Du er næsten ikke engang stor nok til at æde de der. Du har mikro. Men 77, det er sådan... Det er sådan rimelig... Det plejer at være 60'erne. Ej, du er altså i sådan en kukken, jeg hader dig. Ej, hvor er du dum. How are you doing today? I'm doing good. How are you doing? Nice, Very man. good, very good. Fantastic. Where are you from? Australia or what? Mr. Wisdom Man, where are you from? Where am I from? Yes. I'm from... Why are you laughing? Nothing, bro. Oh, sorry. No. You are Mr. Wisdom Man, are you not? Life is like a tissue. That's why Because what? Because why? people use you to wipe their shirts and other people's. Name another song of Shakira. Hips don't lie. Come on now. Sing it now. Pludselig falder han om med hjertestop. Heldigvis. Hvad laver du? Jeg vidste det. Kom, ned. Blok. Ja! Var det godt lavet, Noah? Øj! Endnu en arrow fra Noah, det er sindssygt. Jeg rammer med 2 gange! 3 gange! Crowder var fuldstændig logo! Hvad vi lover. Jules han pusher, han ser Q'en til at push. Vi ved ikke, om han er gappet endnu. Han holder Laban frem, men han får den. Og Laban er nede, Jules er pisse low. Og Laban er nede! Du så Var det ikke bare os 3 fire? hørs, så finder vi 3 hørs. Var det ikke bare os 3 og så Aaron? Var det ikke det, vi blev enige med? Hvornår fandt den lige pludselig blev så mange? Vi tager Er på det 6. federe jo? Eller vi tager på 6, man. Crazy. Med Mors. Så ej. Så skal han have catch med. Bro. Så skulle da hende, der er hammet, hvis det er noget. Jule, der er én regel. Det tror jeg. Eller jeg ved det ikke. Prøv lige at gå ned. Range 300. Nej, så er det nok en, du kaster med. Nå, lad os prøve at se. Hvad? Insta døde jeg bare. What the fuck? Hvad? Altså, det er jo ham, der ragefitter mig, hvad du snakker om. Nugget en. Kom Det er en nugget. Nuggets. videre til den næste. Morten. Hold nu kæft. Lukket. Hvis du nakker mit kill din. Men du er så fucking irriterende at spille med. Det er også forkert, det der er fucking mongol. Altså, hvad sker der for den der fucking forvirring, mand? Hvor er den henne? Hvor er den henne? Hvor er den henne, Noah? Noah, hvor er den? Hvorfor kan jeg høre den fucking gøre det der lort hele tiden? Hvorfor kan man ikke flyve ned? Hvorfor skal jeg bruge mine lightshow hver gang? For helvede. Slap af. Jeg mener det. Hvad? Slap af. Hvad vil du have der på festival? Sygt. Pranken er bare sådan, skal du have det der på? Det så du det der på. Ej, skal du se der på, Anna? Nej, stop med den her. Jo, så er det sådan himmelsk, at det er a cappella. Finder du sådan en kor, som du synger sådan, så får vi det til at lyde som et kor, der synger. Oh my god, det er en god idé, jeg har glemt at flyde akkorder. Okay. Hvad vil du så gøre? Som du kan gøre noget? Jeg tror, man kan det i det. Han er også svært, du er cooked dernede. Ej, hvor er det dumt. Jeg hoppede ikke. Oh my god, prøv lige vent, hvad skete der? Lidt mere. Kom Så er den tilbage igen, eller hvad? Kom med. Log in, Anna, log in. Hvorfor skal jeg gøre det? Hvorfor skal jeg hænge en lyd på? Du ser sød nu. Prøv bare fucking at være en Du god så kammerat. sød. Nej, det Du gider er jeg så ikke. sød. Forklar noget igen. Så skal du spørge mig noget, jeg er så helt pisse ligeglad, så siger jeg, det ved du sikkert ikke den form. Jeg har fået en trappe. Jeg satte trappen ud foran en døren. trappe eller en væg. Jamen, altså en trap. Please, jeg får en med den, det kunne være så fucking griner. Det er godt lavet. Yes! Hvor er det fucking vigtigt. Vi var faktisk på skater. Her, æd mig. Jeg er for lille. Åh, W. tror jeg ikke æder. Nå ja.
Nej, klar. Klar, vi skal lige... der kommer en nu. Okay, vent. Nej. Så... Oh, fuck! Her, du får. Klar, han tager også nu. Just, bare... Okay, på lidt. Nej, klar! Nej! Nej! Okay. Ej, undskyld, jeg gik i panik. Det er fint nok. Klar, vi nummer 1! Jeg fodrer dig lige meget. Ja, okay, der er sådan... Spam den der mellemrum ind i mig. Ja. Så tager jeg ham her. Jeg fik ham. Okay, her, tag mit. Nej! Klar, skynd dig. Den var mort. Svamp! Nej! Svamp! Så nej! Svamp! Shit! Shit! Ej, hvor er det dumt. Ohio Rizzler, skibbity, Ohio Rizzler. Okay, Stranger Things. Jeg skal sige Stranger Nick. Skibbity, Ohio Rizzler, skibbity, Ohio Rizzler. Stranger Riz. Nej. Fuck, det var... Please klip det der. Det var ulideligt cringe. De dræber sig selv, bro. Jeg ramte. Ej, nu har jeg ramt ham. Nej, du har jo ikke set film. Jeg tror, det er ham her. Hvad hedder han? Zachary Gordon. Dude, jeg er detektiv. Hvad er det der? Spiller Greg Heffley. Jeg klipper det der. Klar, der kommer vitterligt en gris op ad trappen. Jeg siger dig. Der er vitterligt en gris heroppe. Det er en vegetarisk verden. Hvor? Jeg skal have alle. Ja, det er den, jeg vil have. Det er lige præcis den. Og ved du, hvad jeg allerede har lavet til den? Du har ikke lavet dig klar. Nej. Jeg sidder her, hvor jeg har taget en bid allerede. Skål. Skål. Fuck, den er god. Og OG pumps. Please. Please. Oh my god. Easy. Hvorfor er det kinesisk? Hvad? Hvorfor er vi spiller kinesisk? Hvorfor er det ikke? Må jeg klippe det? Jeg har klippet det. Okay. Ja. Ja. Du kan ikke ramme. Nej. Der skulle du skyde. Skud. Ja. Du skyde igen. Skid på Noah. Skid på. Nej, det gælder ikke nu, fordi Anton dræbte mig. Anton dræbte mig, bro. Nu er den gone. Hvad har en eller anden One shot. Knocket. Hvorfor sagde du, du var knocket? Det gjorde jeg! Du sagde ingenting. Bro, look. Nej, du gjorde ikke. Ej, stop. Det gjorde jeg. Det var der ikke, jeg smører der ikke var. Jeg bliver bare ved med at flyve op. Hvad fuck foregår der? Der er en tornado her. Oh fuck. Oh my god, jeg ramte ham i luften, bro. Holy shit. Holy fuck. He said fuck the kids. Yo, you can't start with fuck the kids. Please. Hello guys. Der er ikke nogen af det. Hvorfor kan man det? Nå, voice. Jeg er sgu da en party. Jeg kan ikke høre dig. Det ved jeg ikke hvorfor. Det vil jeg push to talk til. Ja, kom. Det er en vips, fordi jeg... Nej.
Fly like a butterfly, sting like a bee. Klippet. Clone Wars. Clone Wars. Zone. Nå, Zone Wars. Hvorfor? Ja, Zone kommer. Storm kommer. Storm. Ej, jeg hader dig. Ej. Jeg gider ikke engang. Ej. Hvor at man spiller mod Bedrock Noobs. Ja, men ja, okay, fint nok. Skywars Rank. Glad for, jeg slog jeg er så glad. Ej, jeg døde, nu døde jeg. Ikke det lort der. Bip-bop, rubip-bop. Nu er jeg rubip-bop. Du må være flip-flop. Hvordan? Det er jo stor fuck med rubip-bop. Du var i lobbyen. Jeg spectator dig lige nu. Dræb ham der. Oh my god, min mate er ass. Nice. Han havde også Noah. Det var det navn. Oh my god. Mini-pega, ja. Dropper tilhed til vores body. Skal vi lave en Clash Royale sang? Jo, alright. Oh my days. Rip my mind. Clash Royale it is. Damn bro, this shit's crazy. Det var faktisk godt game det der, synes jeg. Sådan all around godt første game. Ja, også første game. I forhold til i går, så var vi virkelig bedre. Bro, det er mod next level. Ja. Som ikke er færdigt. Jeg skal nok få det lavet færdigt. Hvad er det, der skal være her? Der skal ikke være noget. Det samme fucking... Okay, jeg tager det lige. Jeg tager midten. Oh my god, det er så irriterende. Lige det der, Bro, det ved jeg ikke, hvordan bro det er suited. Bing. Lige det der spørgsmål, det kan jeg godt nok ikke svare dig på, min fine ven. Bro lyder som Lasse Vestergaard. Jeg hader dig nu af. Nej. Hvad gør den her knap? Der bliver mort, så vi går videre. Jeg kan godt sige, at jeg er Sigma eller lobbyen. Fuck, det var clean det der. Bro fik et anker i hovedet. Ankerstjerne. Nej, jeg ved ikke. Det er så fucking random. Samtidig med dig. Ja, det er så fucking random, seriøst. Nej, jeg siger. Kæft, det var enige om det der. Der er Fint nok. Oj! What? Okay, Illuminati. Illuminati. Har du set? Jeg er one fucking bullet. Hvordan ved han, jeg er der? Hvordan? Jeg sidder bag trappen. Han hacker. Jeg hader dig. Okay, vi starter den på samme tid, er du klar? Altså, fuck, hvad for 2, 1, nu! Du gør det faktisk også. Hvordan I wish I had a time machine. Det er et hamster. Ej, hvad laver du? Hvad fuck er det grimt? Nibbles, giv ham nibbles. Hvorfor sidder hans øjne deroppe? Hvorfor er det så grimt? Nej. Hvorfor er den så... Hvorfor er den så høj? Sviske, hvorfor er den så høj? Nej, stop. Det er så fucking tørligt. Noah. Ja. Er du i Spain uden S'et? Nej, jeg er ikke pæn, men hvorfor skal jeg være det? Fordi du paner den, siger du. Ja, selvfølgelig. På den måde. Okay, bro, det her det er jo fuldstændig vanvittigt. Screenshot det. Det er helt klart røgn. Det er stort ud. Zero! Hold de. Hvad mener du, Zero? Rigtig godt lavet noget. Igen, jeg havde godt haft extended time, så man kunne nå 3 og nå sådan noget. Lave beach det her det er meget godt. Det er low-key... Og lave bølger og sådan noget ind på græsset eller sandet og alt det der. Ja, jeg gemmer lige det her. Ja, det er en mand, der pisser. Ej! What? Okay, så det er modsat døren. Tag et screenshot. Fuck, den er fin. Der er folk i vejen. Ja.